Copenhagen Custom Cruises, som er en internetfænomen, vi startede op på Facebook, som startede med nogle stykker, og nu bliver vi flere og flere, og kører rundt som regel en gang om måneden her i sommerperioden. Nyder livet her i København. Så som jeg plejer at sige, livet er smukkere nede ved jorden. Og det er forskellige typer. Det er cruiser, det er lowriders, choppers. Alle er velkommen, som skiller sig lidt ud. Det er det, vi går til. Det kan vi rigtig godt lide. Jamen, er kørende medlemmer efterhånden, hvad skal vi sige, 60-70 med cykler. Vi kører bare ikke altid samtidig, men vi kan være 30-35 på en tur. Ja. Hvad er det fede, hvad gør det for nogle cykler her? Så siger jeg, man får lidt opmærksomhed. Det er jo ikke nogen hemmelighed. Folk lægger mærke til os og cykler, og det er rigtig sjovt. Men sammenholdet i den her gruppe her, og vi kan ikke tillade os at drikke en kop øl og ikke have dårlig samvittighed, det er det også, der er rigtig sjovt. Hvad synes du om den nye bro? Den nye bro er fantastisk. Jeg har gjort det meget nemmere, fordi vi krydser den faktisk jævnligt på vores ture, så vi er rigtig glade for den. Så vi ikke skal op og ned med de her lange cykler. De krævede lidt op og ned, men vi kunne. Men det er blevet meget nemmere. Så vi er rigtig glade for det.